TV2, velkommen til premieren. Vi har 8 timers dansk fjernsyn for os. ...22.50 på premiereaftenen. They sentenced me to 20 years of boredom. Fra Roskilde Festivalen, Leonard Cohen. For trying to change the system from within. Cohen har været væk fra scenen i nogen tid, og på det punkt har Egon Olsen en del til fælles med ham. Han ligner sig selv. Det er nu bliver altid godt igen. Han har en pang med under armen, der har han en glade livsstil. Olsenbanden ser rødt klokken 21. Nu skal jeg høre. Okay. Dag, Egon. Det er fint. Kjell, jeg har sagt det før. Og nu siger jeg det igen. Vi må have et nyt karusel. Mere dansk den hvide verden klokken 18. Verden set fra en kyllings synspunkt. Vi ser verden fra det sted, vi befinder os. Med den viden, vi har. Dette er ikke verden, som en kylling ser den. Det er Danish Symphony, Danmark i musik og billeder, der er TV2's første program. Og her er så alle programmerne fra den rigtige ende af for TV2's første dag. TV2, klokken er 17. Nu skal vi rundt i alle hjørner af fædrelandet. Sune Lund Sørensens hyldest til Danmark med musik af Fussi, Danish Symphony. Velkommen til TV2. Det er en dag, vi har glædet os til. Glædet os til at vise, hvad vi har forberedt os på i måneder. Vi kan ikke vide, hvad de forestiller dem ved TV2, men det er deres forventning, det først og fremmest drejer sig. Vi har kunnet registrere en utrolig forhåndsinteresse for TV2. For de to små kulturrevolutioner, vi gennemfører her i landet, nemlig afskaffelsen af Danmarks Radios monopol og ophævelsen af tabuforestillingen om et reklamefinansieret fjernsyn, som vel og mærke skal være en kulturinstitution. Vi kender alle sammen glæden ved at se vores tanker marchere op langs en vej, som er alletræer. Et perspektiv ud i fremtiden. Men det, vi lægger endnu mere vægt på, det er faktisk overraskende. Det er nerven i al journalistisk virksomhed. Dette, at vi pludselig støder på verden, når vi ikke vidste eksisterede. Den glæde, tror jeg, vi alle sammen også kender. Det er den, vi vil lægge vægt på og honorere. Vi vil forsøge noget, som måske lyder forholdsvis let, men som er uendelig svært. Vi vil forsøge at lave udsendelser, der ikke spilder deres tid foran skærmen. Velkommen til TV2. Goddag, her er vi så rigtig hjertelig velkommen i vores nyhedsstudio. Mit navn er Dorte Stuttgart. Og jeg hedder Morten Stig Christensen. Sammen med Samuel Racklin og Line Baun Danielsen, som de øvrigt vil møde senere i aften, ja, så er det vores opgave at præsentere sport og nyheder her i TV2. Men nu er dagen i dag ganske specielt. Det er lørdag, og derudover så er det første gang, at TV2 er i luften. Og derfor så vil Morten og jeg gerne benytte lejligheden til at fortælle lidt om TV2's programmer, hvordan de er sammensat. Bag os ser de et ugeskema, sådan som vi kender det fra skolen, og de forskellige farver angiver de forskellige typer af programmer. Og når de fremover slår op i programoversigterne i ugebladene og aviserne, ja, så vil de opdage, at mønstret er stort set ens. Og måske skal Ole lige uddybe, hvad han mener med stort set. Jo, der vil selvfølgelig være nogle gange, at begivenheder både herhjemme og i den store verden omkring os gør, at vi er nødt til at ændre en lille smule på mønstret. Men vi har forsøgt at planlægge det således, at seerne altid ved, at på den og den ugedag på det og det tidspunkt, der sender vi en bestemt type program.
Men der er i hvert fald et program, som ligger helt fast. Og det, der ligger helt fast, det er nyhederne på TV2. Falk og politi blev alarmeret, da stormen pludselig sidst på eftermiddagen overraskede de 100 surfere, der deltog i surfstævnet i Korshavn ved Fyns Hoved. Her kører Falk afsted på skadestuen med en såret surfer. Andre surfere fik småskrammer, da et telt, surfbrædder og et silas blev kastet højt op i luften. Den skade ser der, det er en surfer, der er kommet flyvende gennem luften. Sådan cirka 10-15 meter op. Uden mand, som har ligget henne på stranden og henne, som vinden har taget og løftet op. Smager den bil og den her bil, der står derhenne. Ikke alle surfere lod sig dog forskrække af stormen. De stod til søs, mens de tilkaldte betjente på land rystede på hovedet. Ja, det er jo en gammel nyhed. Ja, det bliver nyheder hurtigt i vore dage. Men hver eneste dag fra klokken 19.30 og til 20.10 sender vi de nyeste nyheder her fra studiet i Odense. Og fra vores studie i København. Og fra vores korrespondenter rundt omkring i verden. Og det var altså sådan en blå farve. Der mangler jo en. Ja, det gør der godt nok, fordi de fem første dage i ugen fra mandag og til fredag, der sender vi her fra studiet en 5-minutters nyhedsoversigt klokken 17.55. Og her vil vi præsentere de vigtigste nyheder i en kort form, og nogle af dem vil vi så behandle yderligere og mere indgående i nyhederne fra klokken 19.30 og til 20.10. Jeg vil gerne bede dig om at gå hjem, for ellers så sker der en masse ting. Det vil jeg godt. Gå ind og forlade dette selskab, mens vi er i godt humør, for vi kan gå hen og blive i dårlig humør. Fremskridtspartiets landsmøde sluttede i dag i tumult i foyeren. Den iranske... Vi har en anden blå farve, som løber her inden nyhederne. Den angiver, at hver dag ugen igennem sender TV2 regionale programmer mellem kl. 19 og 19.30. Lige nu er det jo altså kun Region Syd, der er i stand til at sende, men indtil de øvrige 7 regioner er klar, så vil vi hver dag sende en serie. Den flotte grønne farve her, har det noget med natur at gøre? Ja, det kan det godt have indimellem. Altså, det er en række programmer, som er blevet døbt dokumentar alle sammen, og den sender vi mandag, tirsdag, onsdag, lørdag og søndag. Og mandag kalder vi programmet for Index, og det vil typisk være et naturvidenskabeligt program. Tirsdag viser vi en dokumentarfilm, og onsdag der kalder vi programmet for Tidens Tegn. Så er der også noget med benene, og det kan lige så tydeligt huske, han sagde. Og så tænkte jeg, herregud. Da jeg så kom ind til Lisbeth, så Peter han lå i sengen ved siden af, ikke hun kunne se. Nu må de ikke blive alt for forvirret, fordi det her er ikke lykkehjulet. Det her er en reklame for lykkehjulet. Det vil sige, det er altså ikke sådan en rigtig reklame. Det er bare sådan for at sige, at vi sender lykkehjulet hver tirsdag, onsdag og torsdag kl. 18.25 med masser af dejlige præmier til almindelige mennesker. Så vi ses, håber jeg. Altså foruden i aften, hvor vi snurrer det første lykkehjul. Vi begynder at hjælpe på det nu. Nu er der alle de lyseblå mangler. Det er jo sport. Og det er jo dig. Det er altså ikke bare mig. Men så tænker jeg på nu. Nu er jeg stoppet, og jeg har så fået lidt arbejde her hos TV2. Det er også der laver det hele. Ja. Der kommer sport i TV2 hver dag. I nyhederne følger vi de aktuelle begivenheder, og i de faste magasinprogrammer kommer der reportager og baggrundsindslag fra ind- og udland. Sport, spænding, underholdning og dramatik hører sammen. Derfor er TV2 også med, når det gælder de store sportstransmissioner fra hele verden. Alene i de første 3 måneder kan de se mere end 30 større begivenheder her i TV2. Que viene haciendo con ojo. Ay, por Dios, Juri, dile que no estoy, por favor, ¿eh? Los nervios. Ay, que ya viene. Acuérdate de lo que decías de los nervios. Pásate tú. Hola. Hola, ¿te puedo ayudar en algo? ¿Qué? Resten er TV2's premiereaften. 19.30 nyhederne. 20.15 premiere på Lykkehjulet. Quiz fra Nordisk Film. Klokken 21. Olsenbanden ser rødt. 22.45 Roskilde Festival. Og godt midnat Speedway fra Vojens. Der er
det som et blødkogt morgenæg. Ja, men man falder for Danæg. Friske danske æg. Store, mellem små, hvide, brune, skarpe. Vælg selv, men vælg dansk. Danæg. Altid danske æg. Der er noget splitterne. Kellogg's Raisin Splits. Kellogg's Raisin Splits. Det er en lille lækker morgenfuld. Og så er de fyldt med rosiner. Frugt og fuldkorn. Og så er det sundt. Du bliver overrasket hver gang. Du tager en bid af. Rosinerne i midten. Kellogg's Raisin Splits. Rosinerne i midten. Du vil simpelthen elske dem. Rosinerne i midten. Ny Kellogg's Raisin Splits. Klorin. Renser, blejer og desinficerer. Morgen. Nu har vi vel frøken Klokken med i dag. Er plejer. Godmorgen og velkommen til alle lytterne. Her er det Jørgen Hjorting, der er klar med en ny omgang, De Ringer, Vi Spiller. Og har vi den første lytter fra radio? Ny flydende olie. Et tykt flydende, koncentreret maskinvaskemiddel. Flydende olie trænger dybt, dybt, dybt ind i tøjets fibre. Og frigør selv det værste snavs. Så tøjet bliver ekstra rent. Samtidig med, at det bevarer farven. Flydende Omo går i dybden med renheden og skåner farven. Lys, og du kan se. Lys er tungtram. I pakninger, hvor indholdet kan ses. Tungtram giver oplysning. Vi sikrer den nye tilværelse, I glæder jer til. Vi sikrer det, du er glad for. Altid kan. Frisk frugt og grønt ud til brusen. Hver dag.
God aften, her er TV2 med nyhederne. Vi byder seerne velkommen til vores første og længe ventede nyhedsudsendelse. 5 palæstinensere med tilknytning til PLO's militante fløj sidder på 3. uge fængslet i Oslo. De er mistænkt for at ville opbygge et terroristnet i Norden. Den formodede leder af gruppen har fast bopæl i Danmark. For 3 måneder siden fik han politisk asyl i Danmark. Ifølge TV2's oplysninger har manden under afhøringer i Norge bekræftet, at han har udført efterretningsarbejde for PLO. Det var denne kuvert, der ledte politiet på sporet af den formodede terroristcelle. Og så har vi noget om vores egen tv-verden. Mange danskere skal have en ny tv-antenne for at se os på TV2. Og det har skabt problemer for folk i antennebranchen. De har så travlt som aldrig før. Skal du se TV2? Nej, det skal jeg ikke. Det har jeg ikke tid til så meget, som vi arbejder. Nej, de ansatte på antennefabrikken Triax i Hornsyl har ikke meget tid til at se tv. Til gengæld sørger de for, at mange andre kan se den her udsendelse. Næsten i døgndrift har maskinerne spyttet antennestumper i forskellige længder og spoler med det rigtige antal vendinger ud. Triax har ansat 200 mand ekstra for at lave TV2-antenner. Siden maj har de arbejdet i treholdsskift, og på det seneste er arbejdsugen udvidet fra 5-7 dage. For tiden kan Triax levere ca. 15.000 antenner om ugen, men antallet skal op på 20.000, for det er langt fra alle, der har fået en antenne. I antennebranchen vurderer man, at kun en tredjedel af de danske husstande, der skal have deres egen antenne for at se TV2, allerede har fået det. Men det er svært at sætte tal på, for antennerne i varehuse og supermarkedet er blevet revet væk de seneste dage. Til formiddag var der her i Bilka kun VHF-antenner tilbage. Det er dem, man bruger til at se Danmarks Radio. En TV2-antenne med tilbehør kan fås for omkring 300 kroner. Men folk, der fortsat vil se de udenlandske programmer, kan godt komme af med over 5.000 kroner for hele installationen. Blandt dem, der nåede med til premieren i sidste øjeblik, var medlemmerne af Røgrup Lund, antenneforeningen i Langeskov på Fyn. Antennen blev sluttet til i dag. Så Karen og Rasmus Christensen i Langeskov kunne følge premieren sammen med børnebørnene kl. 17. Velkommen til premieren. Vi har 8 timers dansk fjernsyn for os. Antenneinstallatørerne venter at få endnu mere travlt i næste uge, siger flere antenneinstallatører. De regner ikke med at være færdige med at sætte TV2-antenner op før en efter nytår. For første gang i TV2-historien, sport. På Oxon Park i Odense var der topopgør i anden division mellem OKS og Frem. OKS er uden sejr i de sidste 3 kampe, mens Frem mødte op med 7 sejre i træk. Vi kommer ind efter 2 minutter spil i topopgøret mellem OKS og Frem. OKS helt i rødt. OKS er det sidste hold, der besejrede Frem. Det skete den 31. juli med 2-1. Ja, et flot gennemspillet angreb i venstresiden. Dejligt gået fri af Jørgen Jensen. Han finder med en perfekt aflevering Jakob Harder. Der skal ud på overlæggeren. Meget, meget tæt på 1-0 til OKS efter 2 minutter spil. Men OKS kunne ikke følge den gode start op. Ja, det er Kenneth Birkedal, der så lige takler Allan Nielsen. Bolden frem til den fremragende dribler Erik Rasmussen. Elegante driblinger. Og med en flot aflevering finder han Michael Nielsen, og 10 minutter før pausen fortjent 1-0 til Frem. Så vi anden halvleg, og Frem helt sad på OKS. Ved midtvejs Søren Løn. Nu til Erik Rasmussen. Og så et kæmpe koks her af Per Lydahl. Bolden tilbage til Rasmussen. Og sikker scoring af Søren Lind 2-0 til Frem. Så meget af kvarterkampen. Fortsat 2-0 til Frem. Et højt indlæg. Og så en kæmpe foræring af Peter Poulsen. Og kvarter før tid lykkedes det for Jakob Harder reducerer til 2-1. Tættere på kom OKS ikke. Fortjent sejr til Frem. Med sejren over fynboerne har Frem nu sikret sig et forspring på 5 point ned til OKS på 3. pladsen. Udover kampen mellem OKS og Frem, ja, så spillede B93 mod B1913 på Østerbro Stadion i København. Og det gav en overraskende sejr til B93 på 2-1. I 3. division er der spillet 4 kampe i Østkredsen, Fremad Valby, Greve.